og de ikke bare går ind for at få en øl, nej, de er mødt op for også af ren nysgerrighed. Så vi håber, det bliver spændende, hvor vi kommer til at stå hen til næste år. Fredag eftermiddag er der blevet uddelt klimapriserne, både til virksomheder, men også til civilsamfundsaktørerne. Det er netop fundet sted, og Niels Christian, det er jo Go to Green og ja, Svendborg Kommune, også dig, Trine, som har stået bag de her priser. Men Niels Christian, hvorfor er det vigtigt at have de her klimapriser, der er blevet uddelt? Jamen altså, hvad man siger, vores klimakrise, vores klimaudfordring har aldrig været så store. Og selvom vi har en energikrise nu, jamen så klimakrisen forsvinder jo ikke. Og så var der jo, når Trine og mig, vi kom til at ping-pong, også omkring priser sådan generelt, fordi der er noget, der hedder Best of Svendborg, og der er filmpriser, ja, Svendpriser, ikke mindst, hvor jeg siger, hvorfor har vi ikke en klimapris? Og så kigger vi sådan hinanden lidt i øjnene. Ja, hvorfor har vi ikke det? Og så er vi ping-ponget, og derfor står vi i dag og overrækker de første priser. Jeg synes, det er, jeg er småhøj. Men Trine, der var jo ikke kun én pris. Der var to. Der var både til virksomheder og også til civilsamfundsaktører. Hvorfor er det vigtigt også at netop dele det op? Det er rigtig vigtigt, at vi får begge parter med, fordi vi skal både have lys på det, som vores virksomheder gør, som er rigtig godt for klimaet, men det er så mange frivillige kræfter derude, som gør noget godt også. Og det smitter af på hver eneste af os, hver eneste borger i Svendborg, så det er rigtig vigtigt, at vi også har borgere eller foreninger med, som civile aktører prisen drejer sig om. Og vi kunne se derinde, der var rigtig mange mennesker, der mødte op i dag. Det var også rigtig tæt i afstemningen om, hvem der gik hen og vandt. Det fortæller også bare lidt om, altså klimaet, det er noget, som folk virkelig går op i. Jamen, det har aldrig været så højt aktuelt. Altså, ikke mindst da folketingsvalget i 2019, det blev jo klimavalg, og det vil det da gøre vores til, at det her det kommende valg også bliver. Og som det blev sagt også, først har vi bare snakket klimapris, men jeg har det rigtig godt med, at vi har en i forhold til virksomhedsniveau, og så omkring med civilsamfundet. Fordi vi tror, vi er overbevist om, at det foregår meget mere ude i de små private hjem med energioptimere. Så i år, det er ligesom starten. Jeg er ret sikker på, at til næste år, der vil det blomstre endnu mere. Ja, for det var netop det næste, jeg kom til at tænke på. Altså, hvad kan det netop give? Ikke selvfølgelig vinderne, det er jo én ting, men nu har I fået udgivet de første, uddelt de første klimapriser. Hvad kan det betyde også bare, lad os sige, det næste års tid, altså endnu finder for fokus på det? Altså for det første, så er det jo sådan, at vi har opfundet sådan et sjovt koncept, og det er Balder Bos Skytte, som er ham træskulpturen, der har lavet de her priser, der har fundet på det. At udover sin egen pris, så får man to små klimakrabater. Og tanken med dem er, at dem giver man til nogle andre, som man synes laver noget godt for klimaet. Og så får vi nogle vandrehistorier, og vi kan kommunikere og fortælle den ene gode historie efter den anden, og få det til at sprede sig som ringe i vandet. Så det er vi rigtig, rigtig glade for, den måde, det er blevet på med klimapriserne. Så dagens arrangement, Niels Christian, nede på Kammeret til allersidst, det har jo været en succes. Ej, det må vi nok sige, altså igen også, man bliver småhøj af, at det møder så mange op til uddelingen, og de ikke bare går ind for at få en øl, nej, de er mødt op for også af ren nysgerrighed. Så vi håber, det bliver spændende, hvor vi kommer til at stå hen til næste år. Jeg tror, vi får endnu flere indstillet til næste år, fordi nu har man ligesom set, hov, der er en klimapris. Jamen, det vil godt være en øl omkring. Ja, okay, vi ved. Det er, hvad den tager vi næste år, når vi kommer der til. Jeg siger tak for det. Velbekomme. Der blev uddelt to klimapriser, blandt andet en til virksomheder. Og det blev jo dig, eller jer, Anne, op fra byens gårdbutik. Du står her med en flot pris. Hvordan er det at få den første klimapris for virksomheder her i Svendborg? Jamen, det er vi da mega stolte over. Og vi er super glade for, at der er fokus på det med de lokale fødevarer. Vi synes jo virkelig, det er en ting, hvor man kan gøre en forskel for forbrugerne i dagligdagen. At de kan komme op og handle klimavenligt hver eneste dag. Og det er lidt det, der er vores idé med butikken. Og det er jo dejligt, at det er helt konkret for mange, hvad de kan gøre af forskel i deres hverdag. Og som du siger, I har allerede slået jer fast hernede i det sydfynske, og man ved godt, hvad byens gårdbutik er, og hvordan I ligesom har jeres hverdag. Men hvad kan du alligevel bruge den her pris til, også fremadrettet? Jamen, jeg synes jo virkelig, at det igen tydeliggør, at det gør en forskel. Selvom man er små, eller selvom man er en lille virksomhed, så kan man gøre en forskel. Og så også, at den måde, at verden udvikler sig lige nu, så bliver der jo mere og mere fokus på, at vi skal nok handle lokalt, fordi det, der kommer langvejs fra, bliver sværere og sværere at få, og lige øjeblikket bliver meget dyrere at få fat i det, der kommer langvejs fra. Og så udover prisen, så har du også fået de her to små vandre, som skal sendes videre. Hvad tænker du også om det? Altså, fordi et er jo, at nu har du fået prisen i år, men du har også mulighed for netop at give den videre til andre, for netop at få spredt det her med klimafokuset endnu mere ud. Ja.
Jeg tror, de kaldte dem klimakrabater. Jeg synes, det er en rigtig sød idé at kunne give videre, og så prøve at skabe noget opmærksomhed over alle dem, der faktisk gør noget for at leve en klimavenlig hverdag, eller for at gøre en forskel for jorden og for miljøet. Og det er da dejligt, at man kan finde på sådan nogle små hacks, der tydeliggør, hvad folk gør. Har du lavet nogle tanker til dig, hvem der skal have den næste gang? Jamen, jeg har en i tankerne. Albehave Grøn, det tror jeg, det er ham, der har nomineret os til prisen. Det er en af vores leverandører. Og jeg tænker, at han skal være den første, der får dem, fordi han gør også en kæmpe forskel for lokalmiljøet her og for fokus på sæsonens grøntsager, så at det vil være en fin kandidat til den første krabat. Fredag eftermiddag der blev der altså også uddelt en klimapris til civilsamfundsaktører. Og det blev dig, Bjarne Olsen, som fik den her klimapris. Lad mig først og fremmest høre, hvordan er det at stå med den her eksempel på klimaprisen i hænderne? Det er fantastisk. Det er ikke det, jeg er gået efter, men det er trods alt et symbol på, at der er nogen, der værdsætter de ting, jeg har kæmpet med her de sidste 10 år. Ja, for vil du lige sætte lidt ord på, hvad er det netop, du har kæmpet for de sidste mange år? På grund og grund er det grøn omstilling, ansvarlighed over for vores næste generationer. Det bliver mere og mere aktuelt. Jeg har bare været i gang 10 år før alle andre, eller der er også nogen, der var før mig. Men jeg materialiserer det, således at det faktisk bliver til en fordel, både økonomisk, men også klima- og miljømæssigt. Og dit arbejde, det vil sige, det er jo virkelig blevet lagt mærke til med den pris her. Altså, hvad giver det dig ekstra motivation, ekstra drive at stå med den her pris nu? Hvordan kan du bruge det videre frem? Altså, det er ikke priser, der driver mig, men jeg er super, super glad for, at jeg har fået den. Og det er stadigvæk en målsætning om at kunne se mit barnbarn i øjnene, når jeg skal herfra. Det er det, der driver mig i sidste ende. Kom det bag på dig, at den her pris, den er faldet ud til dig? Det var et godt spørgsmål. Jeg vil blive skuffet. Hvis jeg skal være helt ærlig, så vil jeg blive skuffet med alt det arbejde, jeg har lavet for det. Men jeg har også fuld respekt for, hvad de andre laver. Det har jeg fuld sympati for. Og det er jo ærgerligt for dem, at de var så tæt på og ikke fik den. Men det her med, som du siger, bæredygtighed, klima og sådan noget, det fylder jo mere og mere og mere. Altså, hvor mange timer fylder det i løbet af din hverdag? Det er der ikke tal på. Helt ærligt, det er der ikke. Jeg bruger simpelthen, om jeg så får arbejde, eller jeg næsten sover, eller hvad det er. Fordi det her, det er en virkelig hård kamp. Da jeg gik ind i det her, startede med at renovere mit eget hus med CO2-fri energi og varmepumper og solceller og det hele. Og så siger jeg, det her, det kunne jeg da godt tænke mig at kopiere videre til Svendborg, så det ikke bare var mig, men også hele Svendborg. Og det regnede jeg med, at der var nogen, der stod og klappede hænder og sagde, ja, det er godt, Bjørn. Det er der endnu ikke nogen, der gør, eller det er der nogen, der gør, men det er der de fleste. Stadigvæk er det en kæmpe, kæmpe kamp, selvom man kan påvise, at det faktisk er en god idé. Og det er jo så vist ved eksemplerne ved Hvide Sande og i øjeblikket, og Assens, hvor man overhovedet ikke betaler noget for fjernvarmen i øjeblikket. Og det er CO2-frit fjernvarmen. Nu står du så her med prisen. Og du, som siger, kampen den fortsætter stadigvæk, den er jo langt fra vundet endnu, vi er jo kun lige begyndt nærmest. Du fik også sådan to vandrestatuetter med. Ved du allerede, hvem du skal give dem videre til? Det var meget let. Det var meget let at finde ud af, fordi der er to kvinder, som har hjulpet mig ufattelig meget. Og den ene, det er min hustru. Det er ufattelig, hvad hun har været udsat for i den her kamp. Det tager jeg super hatten af for, og den næste, det er en, der hedder Pia. Hun har simpelthen slæbt rundt, hver gang jeg er på valg, og skaffet fuldmagter. Jeg er dybt taknemmelig for de to kvinder. Bjarne, jeg siger tillykke med prisen, og så jeg fortsætter det her hårde arbejde, som du har gang i. Det er vi mange sætter pris på. Tusind tak for det. Diablos OB-vogn er igen på farten. Du lytter til Diablo Live.